Hej alle sammen, velkommen til DK Rexy. I kan nok se, at jeg hedder Roxy her, men det er fordi, jeg får mit navn op, som I nok så i tidligere episode. Korteste gameplay ever. Ja, det var fandme kort, mand. Min fatter, han døde jo lige fra start af, og så gik jeg ud. Og hvis I ikke har set den, så tag at se den, folk. Kæft, det er en åndssvag, mand. Og jeg elsker åndssvage ting. Så her æder med mere. Okay, drenge, hvis I ikke lige har fået alt det her med, ikke også, så er det altså fordi mit fraps er fucked up, og jeg glemmer nogle gange at kigge, om jeg recorder. Og det kan godt ødelægge mit liv, og hvorfor fuck er han allerede der? Hvad den laver han? Men jeg havde lige tyg gameplay. Det er så meget, kan jeg fortælle jer. Så gider vi sgu ikke at skubbe til det. Skub. Skal du ikke tåle, den her for sygt? Så bliver jeg fandme boble med at løbe rundt her. Tror I de su? Nå ja, hvis I ikke er kommet med min giveaway nu, så skynd jer og kom det noget. Det er en fed giveaway, og I kan vinde intro så out, så I kan ikke bedre. Jeg kan da vinde 3 af dem. Så mens jeg står og ødelægger livet for alle dem her, noget jeg til, så kan I jo passende lige subscribe til min channel. Så lige bliver stået, hvis jeg går hen og nakker. Kan jeg vide, hvad der er heroppe? Det har jeg jo aldrig udforsket, det er skide spændende. Hvad fanden, ikke? Hvad? Parkour? Nå, pis. Hvad? I tror da ikke, de er sure på mig, vel? Det tror jeg. Barrels! Kan jeg PewDiePie? Hvis I ikke kender PewDiePie, så smadrer jeg. Ej, det gør jeg ikke. Bare rolig. Så under jeg heller ikke. Eller er jeg? Jo. Nej, men jeg ved ikke det. La. Hvad skal der hen? Party! Jeg kan mærke, der er party! Det så ud, som om de godt kunne lide at dræbe sig selv. Puff. Fuck laver du? Du skal fandme ikke gå tæt på. Du skal ikke gå tæt på. Hvad siger jeg, drenge? Du skal ikke gå tæt på igen. Kom ind. Der var en farmor, der kom ind. Jeg tror snart, de er sure på ham. Vi kan ikke køkkenrullerne heroppe. Vi er lige til at rydde lidt op. Yeah. Og I skal regne om en halv times tid, så skal I altid se den her. Yes. Og dem der skal I måske have mere af. Yes, tak. Nå, okay. Ja. Når vi er ombord på flyet. Jeg stikker det sådan lidt hårdt. Og jeg kan hedde med meddele jer, at jeg er nej. Yes. Yes. Jeg var lidt bare løb rundt med knife. Just to be a big ass stick. Juhu. Luk. Stik. Haha. You. Damn, what the fuck er det? Stik. Stik.
Jeg løber stadig. Satan, dit fede dyr. Du står i vejen for Allahs vrede. Vrede. Hvad det hedder? Stik. Nå. Nå. Jeg døde, og mine venner de er så dårlige, så ja, jeg tror bare, jeg vil ende episoden her, og ja, det var det. Farvel.